Og i dag skal du så høre om troldepus i Afrika. Det første kapitel, det hedder I mosen hos Steffen Stork. Troldepus kom ud af troldhøjen. Han gabede og strakte sig og missede mod solen. Dagen før havde han været oppe på en lille ø med et fyr og med en masse af måger og kaniner, og det var blevet meget sent før, at troldefar fik ham hentet hjem. Alligevel havde Pussy Trollunge vækket ham på samme tid, som hun plejede, så nu var han både søvnig og sur og sparket ejet ud til en muldvarpeskud, så jorden røg lige op i næsen på Rødtop, der netop kom farne over den åbne plads for at springe op på Puss' skulder. Nøste lille æren. Hvad er det for en manier at behandle ordentlige folk på puha? Jeg har fået øjnene fulde af jord. Ja, givet du også havde fået gabet fuld, så kunne du måske for en gang skyld holde dit mund. Gabede Puss. Han var stadigvæk meget søvnig. Nej, hør, hvad er det? Knækkede Rødtop og fik det ene øje på klem. Har du fået det gale ben ud af sengen i dag? Du har vel ikke glemt, at vi skulle sejle en tur ud til mosen? Åh, jeg gider ikke, sagde Troldepus og smed sig i græsset. Du keder mig, og jeg keder mig, og du kan stikke af. Men det var helt umuligt at stoppe munden på et æren. Rødtop sprang op på brystet af Troldepus og viste ham om næsten med sin buskede hale. Skovens herre, den store Troldepus, er sur, men derfor skal han alligevel holde, hvad han har lovet. Du sagde i går, ti så stille, sagde Puss og sprang afsted ind mellem buskene med Rødtop på skulderen. Han hørte nemlig, at Pussy Trollunge var på vej ud af højen, og han var slet ikke i humør til at passe hende lige nu. Nede ved bækken lå det flotte bakskib, som råbukken, krumtak og grævlingen Bertel Brock havde hjulpet ham med at slæbe ned til vandet. Rødtop sprang op i masten, og Puss løste snoren, som havde holdt det fast til en stor rod. Straks gled skibet afsted fra strømmen, og Troldepus måtte passe vældig på for at styre udenom sten og grusdynger, der ragede op af vandet. Da bækken løb ud i den brede å, flød skibet langsommere og langsommere afsted. Troldepus stak sin hvide pind i munden, så han blev usynlig, for nu kom de snart til broen, hvor menneskene kørte over med deres larmevogne. Under broen var der dejligt køligt, og på den anden side begyndte mosen. Her havde Puss ikke været ret tit, for han holdt mest af skoven, hvor han havde alle sine venner, men han syntes alligevel, at han var kønt. Vinden susede som morsomt i det høje siv langs åen, og en gang imellem kunne han se langt ud over store grønne flader med pilebuske og masser af blomster, som slet ikke voksede ind i skoven. Vi vil bestemt ikke for langt ud, sagde Rødtop. Han blev pludselig bange, fordi der ikke her var høje træer, som han kunne klatre op i, hvis der skete noget farligt. Ah, der står Steffen Stork, som reddede Pussy, da hun var sejlet herud alene. Ham må jeg hen og snakke lidt med, sagde Troldepus, og styrede ind til nogle pilebuske, hvor han fortøjede båden. Steffen Stork stod ganske stille og stirrede ned i græsset. Han havde slet ikke opdaget dem. Hvor ser han vigtig ud, sagde Rødtop. Du er vel sikker på, at han ikke pludselig langer ud efter mig med sit lange næb? Hvis gør han ej, i hvert fald ikke, hvis du føles på mig, og ellers opfører dig ordentligt. Ja, men nu alligevel helst sidde her, sagde Rødtop, og borede sig ind under Puss' trøje, så kun hans hoved stak frem. For selvfølgelig skulle han se, hvad der foregik. Rødtop var nemlig ganske forfærdelig nysgerrig. Troldepus sprang fra tue til tue hen til Steffen Stork, som netop jo næbede dybt ned i en pyt vand for at hente en frø op. God jagt, sagde Troldepus. Tak for det, sagde Steffen, da frøen var forsvundet igennem den lange hals. Ja, det er ellers mig, der kommer for at sige tak, fordi du reddede Pussy. Ja, det har du allerede gjort en gang. Hør, hvad er det for en fyr, der sidder under din trøje? Rødtops hoved forsvandt som et lyn, men kom forsigtigt frem igen, da Puss havde forklaret, at det var en af hans venner. Ja, lå Steffen Stork. Så skal han slippe for at komme i varmen. Det er ellers sløjt med at skaffe føden i år. Der er næsten ingen frøer i mosen. Nej, man skulle være blevet i Afrika. Der er mad nok. Afrika, gentog Troldepus. Hvad kender du til Afrika? Ikke så lidt, min mand. Hvorfor spørger du om det? Ja, fordi jeg engang var over i en stor have, der lå i en stor by. Og haven var helt fuld af mærkelige dyr, og mange af dem var fra Afrika. Løven hed det ene, og der var en vældig tamp med to haler. Elefanten, mener du vel?
sagde Steffen Stork. Ja, ja, akkurat. Og så var der stribet hæfte, som hed Snebær, eller mon ikke, det var zebra. Ja, det kan godt være. Men de sjoveste af dem hed i hvert fald bavianer. Åh, ja, de skrige, altså dem kender jeg godt, vridsede Steffen Stork. Det er de mest uopdragende væsner under solen. Da jeg var over i haven, der bestemte jeg, at en gang så ville jeg en tur til Afrika. Ja, hvis du vil vente til efteråret, så vil jeg gerne vise dig vej. Men lige for tiden har jeg travlt med at skaffe føden til mutter. Hun ligger derhjemme og ruger, og om nogle dage, så er vi jo reden fuld af unger. Ja, tak skal du have. Men jeg vil afsted straks. Jeg har jo min ønskestav. Den kan bringe mig derhen på et øjeblik. Vil du med, Rødtop? Rødtop stak hovedet frem og så meget betænkeligt ud. Ja, jeg tror det. Sådan en nysgerrig fyr som dig, du vil jo gerne se og opleve noget nyt, ikke? Jeg skal nok passe på dig. Stop lidt, sagde Steffen Stork og nikkede med hovedet af bare ivrighed. Afrika er et meget stort land, og hvis du nu dumper ned midt i ørken, eller midt i urskov, eller midt i... Jamen, jeg kender jo hverken ørken eller urskov, men det klarer vi nemt. Han tog en lille sort stav frem og svingede den over sit hoved. Jeg ønsker mig til et sted i Afrika, hvor der er elefanter og løver og dem med striber og bavianer. Og så var både han og Rødtop væk i et sus. Steffen Stork så sig forbavset om. Han rystede på hovedet og spankulerede afsted for at få fanget en frø, så han kunne komme hjem til sin kone og fortælle om den mærkelige fyr, der bildte sig ind, at man bare kunne komme til Afrika ved at svinge en pind i luften. Ah, pjat, sagde hans kone også, da hun hørte det. Ordentlige folk svinger med vingerne i mange dage for at nå dernede. Men kom du hellere afsted efter en masse mad, for nu er den første unge ved at komme ud af ægget. Nej dog, jeg tillykke med os, sagde Steffen Stork. Så må jeg skynde mig. Og så er vi kommet til et kapitel, der hedder Nede i Afrika. Allerede inden Steffen nåede ud i mosen, sad Pus i toppen af et højt træ inde midt i Afrika. På hvor er ham varmt, pep Rødtop, og viftede med den store buskede hale. Jamen det sagde Steffen Stork jo også. Se, hvor solen brænder lige lort over hovedet på os, og vi må ned i skyggen. Herfra kan vi ikke se anden blade. De sprang fra gren til gren, indtil de nåede ned til den allernederste, men der var alligevel et godt stykke ned til jorden, så de kunne se langt omkring. Nå, så det her, det er Afrika, sagde Rødtop og rynkede på næsen. Her ser kedeligt ud, og jeg må så bede om skovengen derhjemme. Pus svarede ikke. Det ærede ham lidt, at Rødtop havde ret. Han var virkelig kedelig. Mellem de høje træer var jorden dækket med græs, men det så brunt og væsent ud, og der var ikke et eneste dyr, så ikke engang et fugl. Ah, de sover nok til middag alle sammen, sagde han. Lad os nu ønske os ned på jorden og se os lidt om. Nej, kom herover, blev Rødtop. Har en sjov, tynd stamme, vi kan klatre ned af. Pus smuttede om på den anden side af den tykke stamme, og så Rødtop kurre ned af en mærkelig, brungul stang med mønster på. Hallo, nu kommer jeg, råbte han og sprang lige ud i luften. Han greb fat om stangen og gled nedad, men i det samme begyndte den at svinge frem og tilbage, og fare afsted hen over græsset. Hvad er dog det? Hold fast, skreg Rødtop. Det er et dyr. Den har fire ben. Jeg hænger helt ude ved halespidsen. Pus klamrede sig fast og kiggede ned. Ja, min sanden. Langt nede dinglede Rødtop frem og tilbage. Det så morsomt ud, at Pus kom til at læse ned, hvor drættet af. Højt oppe sad et lille, sjovt hoved. Pus kunne godt huske, at han havde set sådan en dyr over den store have. Men han kunne ikke huske, hvad den hed. Bare Steffen Stork dog havde været her. Pus begyndte at kravle til vejr sig op ad den lange hals, og fik til sidst fat i noget, der lignede et lille horn. Hallo, råbte han ind i øret på den lange hals. Kan du ikke sætte farten lidt ned? Ellers er jeg bange for, at vi taber Rødtop. Det er den lille fyr, der hænger i din hale. Hvem er du? Spurgte det mærkelige dyr, og drejede hovedet, så det kunne se Pus. Ja, jeg hedder Troldepus, og jeg er lige kommet til Afrika for et øjeblik siden, så jeg kender ikke ret meget til landet. Du må undskylde, at vi begyndte at kravle rundt på dig, men hjemme hos os, så har dyrene ikke sådan nogle lange halse. Nej, det tror jeg. Ingen i hele verden har sådan en lang hals. Jeg er nemlig en giraf. Jeg hedder Kwambula Gongo. Nej,
Det må have et svært navn. Kvambulu? Nej, jeg nøjes med at kalde dig Kvambu. Jeg er kommet ned for at hilse på alle dyrene, men vi kunne ikke se det fra træet. Ja, jeg er ikke engang dig. Så se dig om nu, sagde giraffen og stod helt stille. Troldepus så ud over græsletten og var nær at rushe ned igen. Så forbavset blev han. Til alle sider så han store flokke af dyr. De fleste af dem, det var de her stribede heste, som Steffen kaldte zebraer. Men der var mange andre. Mange af dem lignede krumtap og rådyrene hjemme i skoven. Men deres takker var helt anderledes. Krummet og snoet. Nogle var helt små bitte med ben så tynde som troldepus håndfinger. Andre var kæmpestore. Hvorfor løber de sådan rundt alle sammen? Spurgte Pus. De er bange, forklarede giraffen. Og det er jeg også. Nærerne er på jagt i dag. Nærerne? Hvad er det for dyr? Dem har jeg aldrig hørt om. Det er heller ikke dyr. De bruger kun to af benene til at gå på. De to andre sidder højere op, og det er de farligste. For med dem kan de bide med. Hvad mener du? Afrika er det der mærkeligt land. Når dyrene har tænder på benene, så er de jo klør ind i munden måske. Brævl, grøntede giraffen knævnt. Det er ikke rigtige tænder. Men stokker med spidser på, som de kaster efter os og slår os ihjel med. De kalder dem spyd. Det lyder som om, det er en slags mennesker. Hjemme hos os, der peger de kun på dyrene med en stok, og så siger det bum. Ja, de kommer her sandelig også en gang imellem. De ligner nærende, men de er helt blege i ansigtet. Det er de aller værste. Se nu her. Giraffen pegede sig ivrigt med halsen af troldepus og rødtop drættet ned på jorden med et bums, men de slog sig ikke, for græsset var meget højt på det sted. Lød det, og en lang, tynd krop skulle til værs lige foran den. Den så uhyggelig ud. Et lille hoved svingede frem og tilbage, og to vrede øjne så lige på dem. Pus fik hurtigt fat på sin stav med den ene hånd og i rødtops hale med den anden, og ønskede sig op på giraffen igen. Vips, så sad de der. Pus var bleg, og rødtop rystede over hele kroppen. Hvor blev I af, og hvor kom I fra? Spurgte giraffen. Kunne du ikke pege med et ben i stedet for med halen? Du vippede os lige ned til en hårgum, der er mange gange større end Vessel hjemme, og han er ellers farlig nok. Giraffen lagde hovedet på skrå og kiggede ned i græsset, hvor den lange slange bugtede sig afsted. Fyt af, sagde den. Hvordan bar du dig med at komme så hurtigt op igen? Ja, det er min kunst. Men hvad var det, vi skulle se? Nærerne har fanget et dyr, og nu kommer de denne vej. Vi må se at komme væk. Hæng på, hvis I vil. Giraffen galopperede midt ind i en vældig flok zebraer, som havde lige så travlt. Pus og rødtop gyngede afsted højt på giraffens hals. Se der, se, lå troldepus. Det er næsten som at sejle på noget stribet vand. Ja, bange, jeg vil hjem. Snak. Nu skal vi hen og se på nære. Kryb ind under min trøje. Farvel, Kvambu, og tak for turen. Nu stikker vi af. Pus stak sin lille hvide pind i munden, så han blev usynlig, og svingede sin stav. Og straks stod han på en sti, der snodede sig gennem det høje græs. Han kunne ikke se noget, men han kunne høre mærkelige stemmer, der sang og råbte i munden på hinanden. Pus var meget spændt på at se, hvordan de så ud, og Rødtop fandt en lille hul i trøjen, som han kunne kigge igennem. Nu kom den første nære frem på det sted, hvor stien drejede. Pus stirrede, så øjnene var ved at springe ud af hovedet. Aldrig havde han troet, at et menneske kunne se sådan ud. En lang, sort mand, næsten uden tøj på, og med en stor mund, der stod helt åben, for nære var ved at synge en sang, og samtidig svingede han et spyd i luften. Pus borede sig ind i græsset, så nære kunne komme forbi uden at røre ham. Og lige bag den forreste kom to andre, der også sang og svingede med spyd, og så kom der fire mand, der bar en kasse på en lang stang. Inde i kassen stod et dyr og stirrede ud med bange øjne. Så kom der endnu to nære. Pus stod ganske stille, til han ikke kunne se dem mere, fordi stien drejede. Uha, sagde Rødtop. De så ikke rare ud. Det er måske bare, fordi vi ikke kender dem, mente Pus. Hvad må de vil bruge det der dyr til? De vil selvfølgelig æde det. Ja, så havde de ikke behøvet at slæve det så langt i den store kasse.
Nej, det er vist bedre, at vi følger med og ser, hvad de gør med det. Du vil ikke hente det sorte mænd igen, skreg Rødtop. Vil du måske hellere blive her alene, så vær så god. Men jeg svipper dig hen nu. Nej, du må ikke gå fra mig, pip Rødtop. Troldepus svingede sin stav, og straks sad han oven på kassen og kiggede ned mellem træmmerne. Dyret var lidt mindre end Krumtak, men det havde to meget lange buede horn. Det stod og rystede over hele kroppen af skræk. Hallo, viskede Troldepus. Du er nok kommet galt af sted. Hvorfor er du kravlet ind i den der kasse? Det gav et sæt i dyret. Og pusset han ned og fået et horn lige i øjet, da han drejede hovedet for at se, hvor stemmen kom fra. Ja, det kan ikke nu noget, du kigger. For du kan ikke se mig. Men jeg skal nok hjælpe dig. Ja, du tror da vel ikke, at jeg selv er krøbet herind. Jeg faldt ned i et dybt hul, hvor de havde spændt et net ud, og så puttede de mig ind i kassen. Men hvem er du, som taler lige ud i luften? Jeg er Troldepus fra Troldhøjen i skoven langt mod nord. Og hvad er du så for en fyr? Jeg er en gazelle. Jeg hedder Melampus. Nå, så dit navn, det hænder også på pus. Ja, det kan man da forstå. Ja, nu skal du bare være ganske rolig. Jeg vil se, hvor de bærer dig hen. Men jeg lover at hjælpe dig ud. Tak for det. Så vil jeg ikke være bange mere. Pus lagde sig på ryggen og tørrede sveden af panden. Puh, hvor var varmt. Men det var helt behageligt at gynge af sted over sletten. Nierne holdt op med at synge. De gik meget hurtigt og så sig om til alle sider, som om de var bange for noget. Pus begyndte at kede sig. Han stak hånden under trøjen for at klappe Rødtop. Men så opdagede han, at han havde et pusterøg i lommen. Og i en anden lomme havde han nogle små bitte sten. Dem her skal vi nok få det sjov med. Hurtigt fik han en sten i munden og pustede den lige i nakken på den nærmeste nære, som grøntede lidt og klaskede hånden om på det sted, der blev ramt. I det samme træf pustede han på øreflæben. Åh! Det var det pjat! Ja, han sagde naturligvis på næresprog. Men Pus opdagede pludselig, at han godt kunne forstå det. Og det er jo ikke så mærkeligt, for han er jo en troldunge. Hurtigt pustede han igen og ramte lige midt på næstimen. Næren blev rasende. Han slap stangen og sprang hen forbi kassen. Lige i hovedet på den næger, der gik bagved, for han troede, det var ham. De begyndte at slås, og alle de andre samlede sig om den og råbte og skreg i munden på hinanden. Pus pustede så hurtigt, han kunne, og ramte den ene efter den anden, og det varede ikke længe, før hele flokken væltede sig i græs. Pus hoppede og dansede rundt på kassen af bare fornøjelse, og selv Rødtop stak hovedet frem og knækkede løs. Lød det pludselig inde fra græsset. I det samme sekund holdt nærerne op med at slås og forsvandt så hurtigt, som om de hver havde haft en ønskestav. Den stemme kender jeg fra Zoologisk Have. Det er løven. Nu skal der bare se løjer, lå Troldepus. Nu begynder der at ske noget. Hjælp mig dog. Hjælp mig dog, den æder mig, skreg gazellen. Pus svarede ikke. Han kiggede fornøjet på den store løve, der kom frem på stien og nærmede sig med halen svingende fra side til side, mens de gule øjne stirrede stift på kassen. Pus tog pinden ud af munden, så alle kunne se ham. Stans, råbte han. Du prøver ikke på at gøre min ven her fortræd. Jeg er Troldepus fra skoven, og alle dyrene skal lyde mig, også her i Afrika. Jeg ved ikke, hvad det er, du vrøvler om, men fyren der i kassen æder jeg til middag. Du kan måske bruge som dessert. Løven brummede. Pus sprang hurtigt ned og greb et af de spyd, næren havde tabt. Han stak det i jorden et stykke fra kassen. Hvis du kommer nærmere end hertil, så bliver det værst for dig selv. Løven løb hen imod ham. Men da Pus stak den hvide pind i munden, lagde den sig på spring og piskede med halen som en vred kat, mens den brummede hult. Sikke en flot mange du har, og sikke nogle tænder, sagde Pus og trak den i knurhårene. Lad mig bare få fat på dig, så skal du se, men nu æder jeg først gazellen. Nej, du gør ikke. Du stikker pænt af. Det var morsomt at hilse på dig. Men nu tæller jeg til tre, og så forsvinder du. Ellers så skal du bare se løjer. 1. Løven lagde sig ned. 2.
Den trak benene ind under sig for at springe. 3. Løven sprang. Men i det samme greb Pus fat i dens hale og ønskede sig op i et vældigt træ, der stod et stykke borte. Straks var de der begge to, for løven måtte jo følge med. Grenene knagede og bragede under den tunge løve, der brølede af forskrækkelse. Pus gav også et hyl fra sig, for træet var fuldt af lange spidse torne, og en af dem stak ham lige bagi. Hurtigt ønskede han sig ned på jorden igen, og stod og så på, hvordan løven bumsede fra gren til gren, mens den peb ynkeligt for tornene greb fat i den fra alle sider. Endelig nåede den nederste gren og sprang ned på jorden, hvor den satte sig til at slække sine rifter. Pus tog pinden ud af munden og gik hen til den. Du skulle alligevel have gjort, som jeg sagde. Men nu kender vi jo hinanden, sagde Pus til løven. Hvis vi mødes igen altså. Jeg vil så gerne være gode venner med alle dyr. Løven kiggede på ham med sine gule øjne. Jeg er dyrenes konge, ved du måske, og jeg er vant til at gøre, som jeg vil. Men dig kan jeg vist ikke klare mig for, så vi må vel hellere slutte fred. Jeg bor henne ved højen med de tre træer, men lad være med at fortælle mine koner om den her flyvetur, du gav mig. Det lovede Pus. Og så ønskede han sig hen til kassen. Nærene var ikke kommet endnu. Men da han rejste sig på tæerne, kunne han se dem komme krybende gennem græsset. Den nære, som havde gået forrest i rækken, kom først derhen. Han sprang op på kassen, så hans store fødder stod lige ved siden af Pus. Løven løber derhenne. Den løber derhenne, råbte han. Lad os komme hjem i en fart. Jeg så den hoppe ned fra det store træ der, påstod en af nærerne. De andre lå af ham, men de var alligevel lidt uhyggelige til mode. Og da Pus i det samme kildede den store næger på foden med rødtopshale, gav han et hyl fra sig og sprang langt ind i græsset. De andre næger gav sig til at le. Så blev han vred og sagde, at de skulle tage fat i kassen i en fart. Så løb de afsted, mens Pus lå og hvilede sig lidt. Han var godt tilfreds med Afrika. Det var et morsomt land, selvom han var alt for varmt. Et øjeblik efter faldt han i søvn. Men han holdt godt fast på den hvide pind, så nærerne stadig ikke kunne se ham. I nærelandsbyen. Rødtop havde også blundet lidt, men pludselig hørte han mange mennesker råbe højt, og han fik travlt med at ruske Pus i øret. Ja, nu må du vågne. Jeg er bange, pep han. Pus slog øjnene op og var straks parat til nye eventyr. Rundt om kassen stod nogle nærekoner, som heller ikke havde ret meget tøj på, og en hel mængde nærebørn, som slet ikke havde noget på. De snakkede og lå og kiggede ind mellem træmmerne til med lampus. Konerne havde været ude at arbejde i marken, for nogle af dem bare nogle sære tingster, som vist blev brugt til at hakke jorden med. På begge sider af stien voksede korn, så var meget højere end den højeste næger. Jeg er altså sulten, viskede Rødtop. Ja, det er jeg også. Vi må nok se at komme derhen, hvor nærerne bor. Så finder vi noget, sagde Pus. Og i det samme slog han en næredreng over fingrene med ønskestaven, fordi han stak en pind ind mellem træmmerne og prikkede med lampus i siden. Smæk, sagde det, og drengen sig til at hyle, mest fordi han blev forskrækket. Mændene så på hinanden. Ja, der er nu sket så meget underligt i dag, sagde den største af dem. Lad os fortælle høvdingen det hele. De tog fat i kassen og bar den videre gennem marken, som ikke var ret stor. Så kom de til en høj tjørnehæk med åbning i, og inden for hækken lå nogle sære huse. Ja, det ligner dem, skovfoden har sine bier i, sagde Pus. Tror du, der bor mennesker i dem? Rødtop svarede ikke. Han var sulten og træt og havde det alt for varmt, så han var i dårlig humør og længtes hjem. Pus behøvede heller ikke at få noget svar, for der kom både børn og voksne krybende ud af hytterne og fulgte med hen til den største af dem, der lå midt i byen. Her sad en stor tyk næger med grønne perler om halsen og med blanke ringer om arme og ben. Nej, det er nok høvdingen, sagde Pus. Nej, hvor er han fin. Ja, og tyk, og hvor er jeg sulten, mukkede Rødtop. Ej, du tænker ikke på andet end mad. Se dig dog om. Du kommer måske aldrig til Afrika mere. Og trolde fra, han kan hente os, hvor øjeblik det skal være.
Gid han ville. Mændene satte kassen ned, og den største af dem begyndte at fortælle høvdingen om alt det mærkelige, der var sket på hjemturen. Uha, sagde høvdingen, da han hørte om den usynlige hånd, der kildede og slog over fingrene. Send bud efter heksedoktoren, men sæt først skal sælen hen til de andre. Wama, den hvide mand, kommer og henter dem inden aften. Mændene tog fat i kassen og bar den hen til tjørnehækken, hvor der stod fire andre kasser, alle sammen med dyr indeni. Så skyndte de sig hjem for at spise. Men Troldepus glemte helt, at han var sulten. Han måtte først have undersøgt kasserne. I den første stod en zebra. Den så ud til at være syg, for den så ud hængte så ordentligt og dinglede. I den næste sad to bavianer med hinanden om halsen og så meget ulykkelige ud. Dem var Rødtop ikke bange for, så han stak poten ind og snappede et par mærkelige nødder, der lå i buret. De havde en ganske blød skal, og der var to eller tre kerner i. De smager godt. Hvad må de kaldes? Sagde han. Ja, vi kan jo spørge dem ad, sagde Pus, og stak den hvide pind i lommen, for der var ingen nære i nærheden. Hallo, I to. Se det glade ud og fortæl os, hvad de nødder hedder. Bavianerne gloede dumt. Men da Rødtop igen stak poten ind, for de løs på ham og skældte vældigt ud. Pus lå. Steffen Stork har vist ret. Han kaldte jer nogle uopdragende skrighalse. Så jeg tror slet ikke, jeg vil lukke op for jer. Hvem taler om at lukke op? Lød en grov stemme. Pus gik hen til det næste bur og så en stor løveunge, der sled i træmmerne med sine kløer. Goddag. Ja, det er måske din far, jeg lige har talt med. Han bor ved højen med de tre træer. Ja, kender du ham? Brummede løven. Bare han vidste, jeg var her, så kom han sikkert og knuste gassen. Nej, det er slet ikke nødvendigt. Jeg skal nok få jer ud. Men jeg skal først undersøge, hvordan vi kan slippe væk fra byen. Hør, jeg synes, jeg kender dig i den store kasse, men du ser alligevel så mærkelig ud. Jeg er en gnu, brummede det store dyr. Og jeg er slet ikke mærkelig, men jeg er tørstig. Kan du ikke skaffe mig noget vand? Ah, nu ved jeg det. Du er sat sammen med tre dyr. Du ligner en ko i hovedet, men du har hale som en hest og ben som en hjort. Kan du ikke se det, Rødtop? Tænk, hvis vi satte din hale på en rotte og gav den hoved som Mikkel Ræv. Vil det ikke se sjovt ud? Jeg begriber ikke, hvad det er, du vrøvler om. Men når du er færdig med at grine, så vil du måske skaffe mig lidt vand, sagde gnuen. Ja, undskyld, det var nu ikke for at fornærme dig. Nu skal du få noget vand. Men så skal I bare være ganske rolig. Jeg kommer tilbage, når jeg har set mig lidt om. Pus stak en mærkelig krukke ind til gnuen, som slubrede det halve i sig. Og da zebraen havde drukket resten, så den straks ud til at have det bedre. Er det ikke nok lukket op for os også? Bad den største af bavianerne. Der er jordnødder, og I må spise det så mange I vil. Aha, sagde Pus. Høflighed er en god ting. Husk det en anden gang. Du må hellere blive her og spise nødder, Rødtop. Jeg stikker af nu. Hvad er det for en mærkelig fyr? Spurgte løven og gnuen i munden på hinanden. Og så begyndte Rødtop at fortælle om, hvor de kom fra, og om alt, hvad de havde lavet i dag. Melampus stod og nikkede med sine lange horn, og sagde, at det var rigtigt alt sammen. Både zebraen, løven og bavianerne og den mærkelige gnu, der var ko og hest og hjort på en gang, blev i vældig godt humør, for nu var de sikre på, at Troldepus nok skulle hjælpe dem. Imens var Pus løbet ind i byen for at se sig om. Foran hver hytte brændte der et bål, og der stod sorte gryder og kogte. Pus snusede til maden. Den lignede grød og lugtede godt. Han ville gerne smage, men det var alt for varmt, og der var ingen ske at se nogen steder. Han kunne heller ikke så godt spise med den hvide pind i munden, og nu kom der en hel mængde nærebørn og satte sig på jorden i kreds om gryden. Inde i hytten var der pludselig en kone, der skreg. Børnene så ud, som om de var lige ved at græde. Pus løb hen til døren og så en stor svær nære slå løs på sin kone med en stok. Han havde ligget og sovet og var vred over at blive vækket. Nu kravlede han ud
og da han satte sig på jorden, skyndte konen sig at sætte gryden foran ham. Han stak hele hånden ned i gryden, den var stadig varm, så han brændte sig. Au! Skreg han, og kastede sin stok efter konen, men den ramte ikke, og da en af drengene kom til at le, fik han straks en forfærdelig omgang pryl. Det er da en meget kedelig gnaven fyr. Mon alle næger er sådan, tænkte Pus. Og så løb han hurtigt hen til en anden hytte. Men her sad de fredeligt og spiste. Ganske vist stak de alle sammen fingrene i gryden. Men sådan brugte man det vel her. Pus løb videre. Alle steder havde de det hyggelige og lå og snakkede, mens de spiste. Ah, jeg må hen til den arie igen. Han trænger til at lære at opføre sig ordentligt, tænkte Pus. Da han kom derhen, havde manden næsten tømt gryden, og man kunne se, at både konen og to af børnene havde fået klø igen. Da næren greb en ny nævefuld og ville proppe den i gabet, tog Pus fat i hans hånd og tværede gryden ud over hele det sorte fjes og godt ind i øjnene. Hvad? Vrælede han og gned sig i øjnene. Det så så morsomt ud, at børnene slet ikke kunne lade være med at le, og da næren igen kunne se, greb han den nærmeste i armen og skreg, det var dig, der gjorde det, nu skal der få klø. Det fik han alligevel ikke, for Pus snappede et spyd, som stod hen ved hyttens væg, og stak næren bagi. Skreg han, og holdt sig med begge hænder på bagen. Han sprang rundt og snurrede rundt for at se, om der havde stukket, men der var intet at se, for spydet var jo usynligt, når Pus holdt det. Trollepus kom til at le, da han så nærens forbavsede ansigt. Grøden sad stadig i klatter på næse og kinder. Han lå, så han måtte holde på pinden med den ene hånd. Jeg skal lære dig at grine, vrælede den tykke og sprang efter stokken for at pryle dem alle sammen. Men da han bukkede sig, fik han en ny stik bagi, meget værre end det første. Au, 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 skreg han og sprang højt i luften. Du kan tro, du skal få au, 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 råbte Pus og stak ham igen. Den tykke blev så forfærdet, at han galopperede ned ad vejen mellem husene. Pus løb bagefter og blev ved med at prikke løs, ikke særlig hårdt, men nok til at få ham til at vræle og holde sig bagpå. Alle nære, der sad ved middagsmaden, sprang op og så forbavset efter den tykke. De lå alle sammen, for der var ingen, der rigtig kunne lide ham. Må du snart kan lade være med at tæve din kone, råbte Pus og gav ham et dask over ryggen med spydskaftet. Ja, skreg næren og kastede sig ned med ansigtet mod jorden. Det var netop ud for den store hytte, hvor høvdingen sad og spiste sammen med alle sine koner og alle sine børn. Og du har måske også lært at være god mod dine børn, væsede Pus ud mellem tænderne. Han måtte jo holde godt fast på den hvide pind, for han brugte begge hænder til at daske løs med spydskaftet. Ja, store ånd, jeg skal aldrig prøve det mere, aldrig. Godt. Hvis du glemmer det, så kommer jeg igen, og så stikker jeg rigtigt til. Tag dit spyd og skynd dig hjem. Pus huggede spydet ned i jorden foran næren, som slet ikke turde røre sig. Nå, kom så afsted, eller skal du prikkes igen? Pus lå med sin mest uhyggelige latter, og det satte fart i næren. Han snappede spydet og masede sig gennem den flok, der havde samlet sig om ham. Høvdingen sad med en håndfuld grød halvvejs op imod en åben mund. Nej, du har vist fået nok, så nu tager jeg resten, sagde Pus og snappede gryden for næsen af ham. Pst, væk var den. Hent heksedoktoren, skreg høvdingen. Hvorfor ikke hente ham for længe siden? Og så løb han ind i hytten og gemte sig i den allermørkeste krog. Alle de andre næger var også blevet meget forskrækket og skyndte sig hjem. Men Pus krøb ind under den tætte tjørnehæk og spiste resten af høvdingens mad. Den smagte godt, og der var dejlig skygge under hækken. Så Pus lagde sig for at få en lille middagslur. Han blev så søvnig af den forfærdelige varme, og han sov i lang tid. Og så er der ikke mere på den her side. Nu skal du få nogen til at hjælpe dig med at vende kassetten om, eller måske kan du klare det selv. Og så skal vi til et nyt kapitel, der hedder Ved Mudderhullet. Pus lå under hækken og drømte, at han red afsted på ryggen af giraffen med det svære navn. Rundt omkring dem løb alle slags dyr og råbte alle sammen, Trollepus, kom og hjælp os, Trollepus, kom og hjælp os. Og hvad skal jeg hjælpe med, svarede han i søvne, men det kunne de slet ikke høre. Pludselig sad der en stor bavian bag ved ham på giraffen. Den trak ham i ærmet og råbte, du lovede at hjælpe os, du lovede at hjælpe os. Så vågnede han og stirrede op i hækken. Ah, han havde drømt det hele. Men hvad var det? Dyrene råbte jo stadigvæk, Trollepus, kom og hjælp os.
og han kunne høre nogle mærkelige stemmer, der talte i munden på hinanden. Pus fik øje på høvdingens gryde, og han så hytterne ligge midt i det brændende solskin. Først nu huskede han, at han var i Afrika. Det var også den sol, der gjorde folk helt tosset i hovedet. Pus løb ned mod kasserne, så hurtigt han kunne. Ved den sidste hytte standsede han og stirrede forbavset på en stor vogn af den slags, der osede og kørte af sig selv. Dem kendte han godt hjemmefra. Bag vognen var der 5 kasser stillet op, og dyrene kaldte stadig på ham. Ved siden af sad en hvid mand sammen med høvdingen. Alle de andre næger stod i en kreds udenom. Den hvide mand gav høvdingen nogle ruller tøj og kasser med forskellige ting i. Så kryb han op i vognen og fik den til at brumme. Lidt efter kørte han langsomt afsted mellem hytterne, mens alle dyrene kaldte på Pus, og mens alle nægerne gik bagefter og lå og snakkede. De kunne ikke forstå, hvorfor dyrene skreg sådan op. Troldepus ventede, til de var helt ude af byen, så ønskede han sig op på løvens kasse. Ti stille! Ti stille! Sagde han, og straks holdt alle dyrene mund. Pus fik travlt med at åbne kasserne. Der var nogle jernpinde, som skulle trækkes ud af 2 huller. De sad stramt, så det tog lang tid. Til allersidst åbnede han løvens bur. Nu lover du mig, at du ikke bider de andre dyr, når du slipper ud, sagde han. Ja, det lover jeg dig ganske bestemt, svarede løven. Vent så, til jeg standser vognen. Ellers så brækker I bare benene ved at springe af i farten. Pus krøb ind i huset, hvor den hvide mand sad og styrede. Det bumpede og støttede, for det var ingen rigtig vej, de kørte på. Pus kiggede lidt på manden. Han havde også en hvid pind i munden, men den glødede og osede og blev kortere og kortere. Næsten som om manden spiste den fra den gale ende. En gang imellem pustede han røg fra sig, og så måtte Pus passe vældig på at ikke komme til at hoste. Det var vist slet ikke så svært at dreje sådan en vogn. Og pludselig vidste han, hvad han ville gøre. På en krog ved døren hang der en frakke. Den kunne han nå, når han stod op på sædet. I en fart snappede han den, og kastede den over hovedet på manden, som gav et brøl fra sig og slap styrehjulet med den ene hånd for at få frakken væk. I det samme greb Pus fat og drejede løs, og vognen kørte ud over en lille skråning og ned i et mudderhul. Bums! Der stod den med en ryg, så kasserne trillede mellem hinanden. Kom så afsted, lå Pus og stak hovedet ud af vinduet, og det kan nok være, at der kom liv i dyrene. Løven sprang, gazellen hoppede, zebraen galopperede, og gnuen både sprang og hoppede og galopperede, og den lignede jo 3 dyr på en gang. Bavianerne var de eneste, der standsede for at sige tak til Pus. Han havde jo sagt til dem, at høflighed er en god ting, og det ville de vise, at det havde de lært. De krøb op i toppen af det nærmeste træ og kaldte på ham. Pus ønskede sig op til dem, og der sad de så og morede sig over den hvide mand, der skældte og smelte over vognen, som hverken kunne komme frem eller tilbage, og over kasserne, som var gået op i bumset, så alle dyrene var væk. Sådan troede den hvide mand i hvert fald, det var gået til. Og det er bare fordi den dumme frakke blæste hen i hovedet på mig, væsede han. Så begyndte han at gå tilbage til landsbyen for at få næren til at hælde vognen op af mudderhullet. Ej, jeg tror nu alligevel, jeg vil trække den op for ham, sagde Pus, da manden var forsvundet bag nogle træer. Det vil jeg gerne se, bjeffede den store bavian. Så vendte øjeblik. Pus stak hånden i lommen efter ønskestaven, men den var der ikke. Han søgte i alle lommer og stak hånden ind under trøjen. Au, det var værre. Jeg har tabt min stav. En lille sort en på denne her længde. Hjælp mig at søge. Den må ligge her i træet eller lige nedenunder. Pus og de 2 bavianer sprang rundt mellem grenene og bagefter nede i græsset, men de kunne ikke finde den, selvom de vendte hver græsstrå. Lad os hellere hente alle vores kammerater, så skal vi nok få fat på den. Skynd dig afsted, sagde den store bavian til den lille, som straks satte fuld fart på hen over sletten, mens Pus og den store krøb op til det sted, hvor de første havde siddet. Nej, nej, se der. Se der, skreg Pus pludselig. Dyrene med de 2 haler. Der er 3, 4, 5, der er mange. Frem gennem det høje græs kom en stor flok elefanter vandrende. Lige hen mod mudderhullet. Pus sprang ned fra træet og hen til den store lastbil. Da elefanterne nåede derhen, stod han på taget af førerhuset. Den forreste og største elefant standsede med snaben lige i vejret og stirrede på Pus med sine små kloge øjne. Goddag, sagde Troldepus.
Jeg hedder Troldepus fra skoven højt mod nord. Jeg hilser dig, du største og mægtigste af alle dyr. Pus var meget høflig. Goddag, sagde elefanten. Jeg kender dig ikke, men du taler vort sprog, og du taler det pænt. Hvad er dit ærne her hos os? Ja, jeg er kommet for at hilse på alle Afrikas dyr, og jeg har lige reddet en gazelle, en løve, en gnu, en zebra og to bavianer. De sorte mænd havde lukket dem ind i kasser, som den hvide mand ville køre bort med. Men nu har jeg tabt min stav, som kan bringe mig rundt i hele verden. Bavianerne har lovet, at de vil finde den igen til mig, og jeg håber, de kan. Det lyder mærkeligt, sagde elefanten. Nej, nej, det er sandt alt sammen, skreg bavianen op fra træet. Det bliver ikke mere sandt, fordi en bavian siger det, grøntede elefanten hånligt. Nej, men jeg siger det samme, sagde gazellen, som var vendt tilbage for at takke pus. Og jeg, brummede den store løve, som også var kommet til. Du ved, jeg ikke lyver. Den ene af dem var min søn. Vær ikke bange, sagde den store løve til gazellen. Troldepus venner gør jeg ikke fortræd. Ja, så må jeg vel tro det. Det glæder mig at hilse på dig, sagde elefanten højtideligt. Og alle de andre elefanter, som nu stod i kreds om mudderhullet, blæste trompet med snablerne til ære for Troldepus. Er der noget, vi kan hjælpe dig med? Spurgte den store. Ja tak, hvis I vil trække vognen herop af mudderet, ville det være rart. For jeg har lige sagt til bavianerne, at jeg kunne få den op. Intet er lettere. Intet er lettere, lå elefanten. Og den selv og to andre tog fat med snablerne bag i vognen og halede den op på det tørre. Måske var det bedst at ødelægge kasserne, så de ikke kan bruges mere, foreslog Pus. Skal ske, sagde elefanten. Den ragede alle kasserne ned fra vognen, og hele flokken spacerede hen over dem, så det blev knust til pindebrænde. Er der mere? Vi har lidt travlt i øjeblikket. Vi skal ned til floden for at bade, men hvis du trænger til hjælp, så send bare bud efter os. Tak for det, sagde Troldepus og greb fat om den lille finger yderst på elefantens snabel for at sige pænt farvel. Så trampede flokken videre gennem græsset. Ja, det ville nu være morsomt at have sådan nogle tampe hjemme i skoven. Hvad mener du, Rødtop? Men pludselig gav det et sæt i ham. Og så er vi kommet til næstsidste kapitel. Hvor er Rødtop? Hvor i alverden er Rødtop? Pus så helt forfærdet ud. Er det den der lille rødhårede fyr, der sprang rundt på din skulder? Spurgte løven. Jeg ved det, jeg ved det, jeg ved det, skreg bavianen. Den kom farne hen og trak Pus i hjernet. Da den hvide mand kom for at hente os, så blev den røde så forskrækket, at den sprang op i hækken og stak af. Rødtop er væk. Rødtop er væk. Og min ønskestav har jeg tabt. Hvordan skal jeg... Jamen, staven skal vi nok finde. Staven skal nok... Der kommer hele min familie, trøstede bavianen og pegede over sletten, hvor en vældig flok bavianer kom farende med skrig og skrål. Godt, godt, sagde Pus. Når jeg har fundet den, så må jeg også finde mig og aflevere den. Hvem løber hurtigst af jer to? Spurgte han løven og gazellen. Ja, det gør jeg, heldigvis. Ellers så var jeg blevet et for længe siden, svarede gazellen. Skynd dig så tilbage til landsbyen, sagde Pus og sprang op på dens ryg. Gazellen satte afsted i lange spring. Men Pus var jo vant til at ride på krumtak, så han kunne sagtens hænge fast. Hvis du får brug for min hjælp, så ved du, hvor jeg bor, brølede løven, som prøvede på at følge med. Tak. Det er altid rart med gode venner, råbte Pus tilbage. Lidt efter kom de forbi den hvide mand, som stod under et træ. Gazellen løb i en bue udenom, men Pus kunne alligevel se, at han stod og tørrede sveden af panden. Han er rigtig godt af at få rørt benene lidt, sagde Pus til sig selv. Men så kom han til at tænke på Rødtop, og så blev han straks alvorlig. Da de nærmede sig landsbyen, standsede gazellen. Ja, nu tør jeg ikke gå længere, men jeg skal nok vente på dig her, hvis du har brug for mig senere, sagde den. Troldepus fulgte stien hen til hullet i hækken. Han løb hurtigt over til det sted, hvor kasserne havde stået.
Her var slet ingen nære at se. Så tog han den hvide pind ud og kaldte ivrigt: Rødtop! Rødtop, er du her? Rødtop! Men ingen svarede. Pus blev ved med at kalde. Er det mig, du kalder Rødtop? Spurgte en lidt hæs stemme højt over hans hoved. Pus så til værs og fik øje på den mest spraglede fugl, han nogensinde havde set: gul på brystet, grøn på ryggen og med en knaldrød nakketop. Den lange hale var også skriggrøn. Nej, det er nu ikke dig, selvom navnet passer godt nok, sagde Troldepus. Rødtop. Papegøjen Rødtop. Er det ikke et kønt navn? Papegøjen lå og kravlede sidelæns på grenen. Du er da vist en værre grinebider. Men kan du ikke være alvorlig et øjeblik, og så fortæl mig, om du har set et lille rødt dyr med en lang busket hale? Jo, ham har jeg set. Komisk fyr, men flink til at klatre, vil jeg sige. Ja, han blev bange, da jeg råbte efter ham. Papegøjen morrede så stor af det. Men hvor? Spurgte Pus. Her? Ja, det var lige, da I var kørt med dyrene. Jeg råbte efter ham, og så stak han igennem hækken. Pst, væk var han. Du må hjælpe mig med at finde ham. Kan du flyve med den der lange hale? Ah, om jeg kan flyve, selvfølgelig kan jeg det. Papegøjen var lige ved at blive fornærmet. Nå, jeg skal nok hjælpe dig. Så strak den sit krumme næb lige op i luften og skreg: Papeliti! Papelito! Ja. Hvad betyder det? Spurgte Pus for pause. Ja, det skal du snart få at se. Nu var papegøjen meget vigtig, og det havde den egentlig ret i, for et øjeblik efter var luften fuld af røde, gule, grønne og blå papegøjer, der skreg og skræppede i munden på hinanden, indtil de fik anbragt sig på grenene. Pus havde aldrig nogensinde set et træ med så mange farver på. Ikke engang, da han var med til juletrælandsbyen uden for skoven derhjemme. I det samme kom en nierdreng løbende for at undersøge, hvad der var for et spektakel. Han havde en krum stok, hvis to ender var bundet sammen med en snor. Pusken så tage den hvide pind i munden. Hvor blev han af? Skreg papegøjerne. Jeg er her, men du kan ikke se mig. Skynd dig at sige besked til de andre. Nej, for drengen vil skyde os med sin bue. Vi må stikke af. Jamen, skal I ikke være bange, for nu skal du bare se. Drengen havde lagt en pil på buen og sigtede op efter papegøjerne, som begyndte at flagre rundt. Men Pus fik sin kniv frem, og da drengen spændte buen, skar han snoren over med et rask snit, så pilen faldt til jorden. Forsvind! Forsvind! Råbte Pus ind i øret på ham. Den sorte næredreng blev næsten helt hvid af skræk. Så snurrede han rundt og forsvandt, mens Pus roligt tog pinden ud og gik hen til træet igen. Papegøjerne sagde ikke et ord, så forbavset var de. Og der skal ellers meget til at få en papegøje til at holde mund. Pus forklarede dem, hvordan Rødtop så ud, og bad dem skynde sig at finde ham, inden han blev et af en slange. Jeg vil, skreg papegøjerne, for de var ivrige efter at hjælpe en fyr, der kunne blive synlig eller usynlig, akkurat som det passede ham, og oven i købet ikke var bange for en næger med en bue og en pil. Der lød en brusen og en skræppen, da de alle sammen fløj op. Rødtop, Troldepus venter dig ved hækken, skreg de alle sammen. Hvem har set et lille rødt dyr med busket hale? Rødtop, Troldepus venter dig ved hækken. Hvem har set et lille dyr med busket hale? Og sådan blev de ved. Pus kunne høre dem i lang tid. Han satte sig på en sten, for han var nødt til at blive der, hvis papegøjerne kom tilbage med besked. Pludselig opdagede han, at der stak sorte hoveder frem bag alle hytterne, og lidt efter kom fire nære listene, alle sammen med spyd eller buer i hænderne. De andre blev bag hytterne. Ja, jeg må have dem væk, ellers tør papegøjerne ikke komme tilbage, tænkte Pus. Han fyldte sin hue med sand og løb hen mod nærerne. 1, 2, 3, 4. Fik hver af dem en håndfuld lige i hovedet, så de nøs og gned øjnene. Forsvind! Forsvind! Råbte han. Ingen må komme hen til hækken her!
Han brugte sin uhyggelige stemme igen. Alle hovederne forsvandt som lyn, og de fire nære tumlede afsted. To af dem kunne ikke få øjnene rigtigt op, så de løb panderne sammen og trimlede om i græsset, men et øjeblik efter var de op igen og benet af efter de andre. Det var ikke længe, før han hørte et par papegøjerne komme skræbende. De suste ned og satte sig på en gren. Har I fundet ham? Råbte Pus. Nej, nej, svarede den ene helt forpustet. Men vi ved, hvor han har været. Han har besøgt de små jordæren ude på sletten, og han har fortalt dem en masse om dig. Så nu vil de ikke sige noget, før de har fået dig at se. Du bliver her, og siger til de andre, hvor jeg er, sagde Pus og pegede på den ene papegøje. Og du viser vej. Pus krøb under hækken og styrtede afsted efter papegøjen, som flagrede foran. Da han nåede et stykke ud, kaldte Pus på gazellen, som straks var parat, og nu kunne papegøjen sætte fuld fart på. Gazellen skulle nok følge med. Nu er vi der snart. Det er derhenne med den lille høj. I det samme stak gazellen det ene forben ned i et hul og slog en koldbøtte. Pus trillede langt hen ad jorden, men var straks på benene igen. Det er de dumme jordæren, skændte gazellen. Det ender med, at man brækker benene i de her forbistrede huller. Pus så nu, at der var en mængde små huller i jorden rundt omkring. Og frem af dem stak små, nysgerrige hoveder, der lignede rødtopsmejet, selvom de kun havde ganske små øren. Kom bare frem. Alle jordæren, kom bare frem. Jeg er Troldepus, og jeg ved ikke noget ondt, men jeg vil så gerne have noget at vide om min ven Rødtop, som han besøgte. Hvem er jeres anfører? Ja, det er sådan mig. Pippe en tynd stemme oppe fra toppen af højen. Papegøjen og Rødtopper har fortalt om dig. Pus gik forsigtigt op af højen og satte sig ned. De små jordjern kom halvvejs frem af hullerne og så nysgerrigt på ham. Jamen, så fortæl så, sagde Pus. Ja, det var jo lige efter middag, tror jeg. Pludselig kom vores værste fjende, ørnen, som bor over i træerne der, susende herned imod. Han er altid på jagt efter os. Vi løb selvfølgelig ned i hullerne og holdt øje med ham. Jeg fik lige set en rød streg komme faren og suse ind i et hul derhenne. Ørnen gav et egen skrig fra sig og fløj videre, for den kan heldigvis ikke gøre os noget hernede. Da ørnen var væk, kom det røde frem igen, og det var netop Rødtop. Han var helt vild af skræk og sagde hele tiden, at han ville hjem til sin skov. Jeg snakkede pænt med ham, for jeg var jo klar over, at han hører med til familien, selvom han er tosset nok til at fare rundt i træerne i stedet for at grave huller i jorden, som vi andre fornuftige æren. Jeg sagde, at han måtte gerne bo her, til du kom og hentede ham. Ja, han turde jo ikke løbe tilbage til landsbyen, for så ville ørnen komme igen. Jamen, hvor er han nu? Spurgte Pus utålmodigt. Ja, de gik jo desværre alligevel galt. Han løb rundt sammen med os andre og fortalte en masse om både, hvor dygtig du og han selv er, men så kom ørnen igen, og Rødtop sprang lige ned i et hul, hvor Nia havde stillet en kasse af den slags, man kan komme ind i, men ikke komme ud af. Vi vidste godt, at den var der, men havde glemt at fortælle ham det. Det er på en måde vores skyld, og ja, faktisk er jeg ked af det. Det lille jordæren så helt trist ud. Jamen, hvor længe er det siden, at Nia hentede ham? Og hvor gik han hen? Spurgte Pus. Ja, han havde ikke været her ret længe, men vi ved ikke, hvor Nia gik hen, for vi kan ikke se over det høje græs. Så må jeg tilbage til byen for at se, om han er der. Tak for det, I tog jer om, og farvel. Pus løb hen til gazellen, som gik meget forsigtigt, indtil den kom væk fra hullerne, så satte den fuld fart på. Troldepus vendte sig og vinkede farvel til de små jordæren, som alle sammen vinkede igen med halerne. Papegøjen satte sig på skulderen af Troldepus, for den var blevet træt af at flyve så hurtigt afsted. Og så er vi kommet til sidste kapitel, der hedder Troldemanden Troldepus. Da Troldepus nåede ind i byen, løb han fra den ene hytte til den anden for at finde Rødtop, men han var ingen sted at se. Pludselig hørte Pus, at der blev tuget i de store horn. Alle nære tog deres byd og gik hen mod høvdingens hytte. Pus var nysgerrig, så han løb med. Og nu så han en mærkelig mand komme gående. Hans hoved var mange gange større end et almindeligt hoved, og han havde en vældig mund. Omkring halsen havde han et bånd,
hvor der hang tænder og knogler af forskellige dyr. Og fra hans håndled dinglede store duske af fjerhår. Foran ham gik to nære og blæste i krummehorn. Henne ved høvdingens hytte stansede alle nærene, så de stod i en kreds, og den mærkelige mand gik helt hen til høvdingen, som rejste sig og histe på ham. Det var godt, du kom, sagde høvdingen, for her sker sære ting. Jeg ved det, men fortæl nu alt, og den store heksedoktor Matuba skal bringe det i orden, sagde manden med det store hoved. Pusjens han havde en underlig stemme. Høvdingen fortalte så om de usynlige hænder, der både slog og stak med spyd og skar buestrenger over og kastede sand i øjnene, og han fortalte om den frygtelige stemme, der kom lige ud af luften. Selv Wana, den hvide mand, bliver forfulgt. Han ligger nu i en hytte og er dårlig af for meget solskin. Han fortæller, at en usynlig hånd kørte hans vogn i et mudderhul og lukkede dyrene ud. Så du ser, at der er en ond ånd eller en troldmand, der er kommet til vores by, som du må befri os fra. Ellers må vi flytte bort herfra, sluttede høvdingen sin lange tale. Har du mere at fortælle, sagde den hule stemme. Ja, en af mine mænd har fanget et lille rødt dyr ude ved højen, hvor de mange jordjern bor. Og den hvide mand siger, at det er et dyr, som ellers kun lever langt mod nord, hvor der er så koldt, at vandet bliver helt stift, så man kan bære det i hænderne. Måske er dyret er kommet til med troldmanden, eller måske er det ham selv. Pus havde moret sig over at høre på høvdingen. Det var altså ham, Troldepus, de var bange for alle sammen. Det skulle troldefar bare vide. Au ja, det var snart ved at blive aften. Hvis han ikke snart fik fat i sin stav, så han kunne smutte hjem, så kom troldefar sikkert efter ham. Men nu begyndte høvdingen at tale om Rødtop, og så glemte Pus alt andet. Hvad er det for et rødt dyr? Bring det her hen, sagde heksedoktoren. Høvdingen nikkede hen mod døren, hvor en mand stod parat. Lidt efter kom han ud med noget, der var pakket i tykke skind. Han satte det hurtigt fra sig og sprang tilbage. Ja, vi måtte lægge skind over det, for det skreg hele tiden, og mine koner var bange for at høre det stemme. Tag skindet væk, sagde han med næren rystet over hele kroppen og turde ikke nærme sig. Det var heller ikke nødvendigt, for Pus sprang hurtigt frem og rev skindene væk. Der lå Rødtop på bunden af kassen med benene strakt ud til siden. Hurtigt lukkede Pus op og tog ham op i sine arme. Rødtop hang slap ned, som om han var død. Troldepus kiggede rasende rundt på nærene og så, at de alle sammen havde kastet sig ned på maven af forfærdelse, da skindet pludselig af sig selv gled af kassen, og da det røde dyr forsvandt. For Rødtop blev jo usynlig, da Pus tog ham. Troldepus var meget bedrøvet, men han var også vred. Han tog pinden ud af munden og sprang op på høvdingens stol. Hør her. Det her er Troldepus fra skoven mod nord, der står her. Hvis I har kvalt Rødtop med de her skind, så vil jeg... Længere nåede han ikke, for pludselig begyndte Rødtop at spjætte med benene, og et øjeblik efter sad han på Pus skulder. Og så kom du dog alligevel, så kom du dog alligevel, sagde Rødtop, og jeg har kaldt på dig hele tiden, hele tiden. Ja, det er der nok også andre, der gør, lå Pus og pegede over mod et stort træ, der stod lige ud for hængen. Det var helt fuldt af bavianer, der råbte i munden på hinanden. Nogle af nærene vågede sig til at kigge op med det ene øje, for det lød til, at troldmanden var i godt humør. De kunne ikke forstå, hvad bavianerne råbte, men det kunne Pus. Troldepus! Troldepus! Troldepus, vi har staven! Vi har staven! Den sad i en revne bag et stykke bark, skrålede de nu i kor. Godt, råbte Troldepus. Bring den her ind. I skal ikke være bange. Den store bavian svingede sig frem og tilbage i en gren og sprang sig over hækken og greb fat i en gren i træet indenfor. Hurtigt løb den hen til Pus og rakte ham en lille sort stav. Hils din familie og sig tak, sagde Pus, og bavianen forsvandt samme vej, den var kommet. Nu rejser jeg hjem, sagde Pus til nærerne. Men husk, at jeg ikke vil have, at I fanger mine venner og spærrer dem ind i kasser. Fortæl også den hvide mand, at hans vogn er kommet op af mudderhullet,
og den tykke nære, der prydede sin kone, må huske, hvad jeg har sagt til ham, ellers kommer jeg igen. Ja, ja, uha, men det bliver altså uden mig, sagde Rødtop, i det Pus svingede sin stav og ønskede sig hjem. Et øjeblik efter stod Rødtop og Pus på den åbne plads foran højen. Aftensolen sendte sine stråler skråt ned mellem de grønne træer, og der var dejligt friskt og køligt i skoven. Sagde Rødtop. Synes du måske ikke, det er bedre herhjemme? Jo, det er der, men det har alligevel været en morsom dag, og jeg glæder mig meget til at fortælle Steffen Stork om det hele. I det samme kom troldemor ud af højen. Nå, der er du. Og hvor har du været hele dagen, spurgte hun. Rødtop og jeg sejlede ud i mosen, og så... Ja, jeg har ikke tid at høre lige nu. Vi skal spise, og Pussy Trollungen skal i seng. Trollepus listede ind og spiste artigt sin mad op. Han var glad, fordi han slap for at fortælle om Afrika lige nu. De ville sikkert have skind på ham, fordi han tog så langt væk. Men han lovede alligevel sig selv, at det skulle ikke være sidste gang, han prøvede. Alle nærerne blev liggende på maven i lang tid efter, at Pus var forsvundet. Men endelig vågede heksedoktoren at rejse sig. Der kan I se, råbte han. Den store Matuba har jaget den onde ånd væk. I må betale mig en okse og to geder for det, jeg har hjulpet jer. Den dag glemte de aldrig. Og det bedste var, at næren, som havde banket sin kone og sine børn, blev den rareste næremand og nærefar i hele Afrika.